Yes, så blev det endelig søndag igen, og vi er klar med endnu en fantastisk gudstjeneste. Jeg håber, I sidder godt derhjemme i hjemmene, om I nu sidder i sengen eller i en stol, eller hvor I nu sidder, så håber jeg bare, at I har fundet jer godt tilpas. Vi vil starte med noget dejligt lovsang fra Jonathan, Ella og Benjamin, men først så vil jeg lige bede. Tak Gud for, at vi kan mødes her. Vi beder bare om, at du bare må komme med din Helligånd nu. At du bare må fylde os med din fred. Og at vi bare må lære endnu mere om, hvem du er, far. Vi inviterer din Helligånd nu, far. Amen. From the mountains to the seas, every flower, every tree, every star and galaxy will sing your praise. Everything that you have made by the power of your name will unite one glorious day to sing your praise. God of glory, glory shining brighter, brighter. We long to see your name be lifted higher, higher. We will sing your praise forevermore, this world. Every story we have heard can't compare with all your words. We sing your praise. All the nations will bow down, every king will cast his crown. There's no equal to be found. We sing your praise. God of glory, glory, we want to your glory shining brighter, brighter. We long to see your name be lifted higher, higher. We will sing your praise forevermore, forevermore. God of glory, God of glory, glory. We want to see your glory shining. All blessing and power, wisdom and power to him who sits on the throne. All blessing and honor, wisdom and power to him. All blessing and honor, wisdom and power to him who sits on the throne. All blessing and honor, wisdom and power to him. A blessing and honor, wisdom and power to him who sits on the throne. A blessing and honor, wisdom and power to him. A blessing. A blessing and honor, wisdom and power to him who sits on the throne. A blessing and honor, wisdom and power to him. God of glory, glory. We want to see your glory shining brighter, brighter. We long to see your name be lifted higher, higher.
forevermore. God of glory, glory, we want to see your glory shining brighter, brighter. We long to see your name be lifted higher, higher. We will sing your praise forevermore, forevermore. Look there.
Who you are. There's a peace far beyond.
beyond understanding. May it ever set my heart at ease. What anxiety fails to remember this peace is the promise you keep. Peace is the promise. Som altid fantastisk lovsang, må man sige. Jeg håber, I nød det lige så meget, som jeg gjorde. Nu skal vi til at have lidt informationer. Men først så til dig, som der ikke rigtig ved, hvad Odense Vineyard er for en størrelse. Så er vi jo selvfølgelig en kirke. Den havde I nok fanget, men vi er altså en kirke, som bare elsker at snakke om Jesus. Det er noget, vi aldrig nogensinde sover med, fordi vi har bare set og erfaret, at han er simpelthen bare svaret på alle vores problemer. Men vi ved også, at det er faktisk ikke nemt at følge Jesus alene. Det er faktisk ikke nemt overhovedet at gå igennem livet alene. Så derfor så vil vi bare gerne invitere dig med på den her rejse her. Fordi at vi ved, når det er, at vi går sammen, så kan vi bare både lære Jesus at kende, men vi kan også bare opleve så meget mere af alle livets glæder. Det er virkelig meget det, som ja, vi bare lever for her ved Odense Vineyard. Og det gælder altså også, selvom at det er corona. Vi har faktisk en hel masse arrangementer, hvor vi virkelig prøver det her med stadigvæk at skabe noget fællesskabsfølelse. En af de ting, som vi gør, det er netværksgrupper. Og det er altså en mulighed, hvor at, vi mødes online. Og der deler vi liv, vi deler vores glæder, vi deler nogle af de ting, vi ikke nyder helt så meget ved at leve. Og vi deler sejre og nederlag, vi deler bare det hele. Og det er bare fantastisk at have nogle mennesker online, hvor vi bare kan gå igennem alle de her ting sammen. Og det giver bare så meget. En anden ting, som vi gør, og som der faktisk foregår klokken 1 i dag, det er, at vi har en fælles skotur. Og vi mødes folk ved Munkebosebroen, og det er Kenny og Carmen, som der ligesom står for det. Og det kan man finde mere information om. Og ellers så kan I altid sende besked til nogle af os, som er herinde fra kirken af, og så kan vi sætte jer i kontakt med dem. En anden ting, som vi også gør, det er, at vi har noget, vi kalder Watch Party, og så tænker I, hvad er det? Jamen, det er simpelthen, hvor at vi mødes på noget lidt a la Zoom-agtigt, hvor at vi simpelthen ser en serie, der hedder The Chosen. Og spoiler alert, den handler om Jesus. Så der følger man lidt Jesus, og altså, hvad han gik igennem. Og jeg har hørt fra Sara, at det er en mega fed serie, og som I ved, så er det altså Sara, der er lidt trendsetteren her i kirken. Så det vil man virkelig ikke misse. Yes, så noget. Og det foregår den 20. marts. Yes. Og så til dig, som der måske har lidt svært ved at bruge tid med Gud derhjemme, eller ja, bare tid med Gud generelt, altså der har vi stadigvæk bønnerummet, som der var en kæmpe succes her i den foregående uge, hvor det bare har været, ja, fantastisk. Vi havde så mange historier fra folk, der delte oplevelser med Gud derinde, og jeg har også brugt næsten hver dag fra morgenen af derinde i denne her uge, og det er stadigvæk virkelig fedt, og det er stadigvæk åbent, så virkelig brug den her mulighed her, for det er stadigvæk virkelig fedt at komme derind og bare blive fyldt af Gud. Yes. Så i sammenhæng med bøn, så var der var nogen af os, som der var med til det her, vi kalder Summit Vineyard Nordic, tror jeg, vi kaldte det. Det foregik her i weekenden, og der blev der altså også vist en video omkring nogle af de udfordringer, som der foregår over i Myanmar, og den video, den vil vi gerne vise nu.
Yes, så som I kan se, der sker rigtig, rigtig meget over i Myanmar lige nu, nogle af de udfordringer, de har derovre. Og de har virkelig bare brug for al vores bøn og al vores kærlighed dertil. Vi har også et slide, hvor at, der er blevet samlet nogle penge ind til nogle af de mennesker, vi kender i Myanmar fra Vineyard af. Og nogle af de penge, de bliver brugt til at og give mad til nogle af de fattige, og de er også gang i mange andre projekter. Og vi vil bare gerne bruge lidt tid lige nu til os at samle nogle penge ind til det her projekt her, og pengene de bliver så sendt til København Vineyard, og det bliver hele det bliver så brugt til ligesom at hjælpe alle de her projekter herovre i Myanmar. Så hvis I har noget at give der til, så bliver det virkelig brugt til et rigtig, rigtig godt formål. Yes. Yes. Så hvis I ikke har set det endnu, så er det simpelthen blevet annonceret, at vi kommer til at have en Vineyard Sommercamp. Woop woop! Og det er selvfølgelig et event, som man virkelig ikke skal misse. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, det er jo et tidspunkt, hvor at vi nok lige, altså det jeg håber i hvert fald, at mange af de her coronarestriktioner, de er blevet fjernet. Og så kan vi have den her camp her, og altså, jeg håber, I ligesom kan forstå, hvor fedt det kommer til at være og mødes. Fordi det bliver jo ligesom den første store camp, hvor at vi kan komme og mødes fysisk, og så bare ja, nyde Guds nærvær, nyde hinanden, og endelig være sammen. Og derfor så er det virkelig bare, der er det virkelig bare, når du bare skal sætte kryds i kalenderen med det samme. Og du kan finde mange flere informationer om eventet inde på Facebook. Ja, det vil du ikke misse. Og det foregår fra den 18. til den 24. juli. Og hvis du skulle være i tvivl, i år. Yes. Ja, så her til sidst, så vil jeg bare nævne, at du selvfølgelig har mulighed for at støtte kirken økonomisk. Vi har et nummer her, hvor du kan støtte os på MobilePay, og du kan også finde mange flere informationer om, hvordan du kan støtte os inde på vores hjemmeside. Ja, og ved du hvad, så tror jeg faktisk, at vi kom igennem alle informationerne. Så jeg vil faktisk bare give ordet til vores fantastiske præst, Sara. Hun har en hel masse gode ting at dele med os i dag. Yes. Det er nok bedre, trods alt. Hej. Jeg synes, det har været virkelig så vildt at opleve, hvad Gud han har gjort i vores fællesskab gennem sidste uge, hvor at vi havde bøn 24 timer i døgnet herinde i kirken i et bønnerum. Hver gang jeg kom ind i rummet, så jeg ved ikke, dem af jer, der har været der, I vil måske vide, hvad jeg mener, men der emmede det ligesom bare af Guds nærvær, af nogen, der har haft dybe møder med Gud, inspirerende sandheder, der var blevet virkelige for folk, som folk havde, nogen havde skrevet og tegnet og malet, dybfølte bønner, der var skrevet op. Hele rummet, det emmede ligesom af en opmærksomhed på Gud selv. Og jeg oplevede det som sådan en stille varme, sådan en boblende glæde indeni, hver gang at jeg kom derind. Og hver gang jeg kom ud derfra, så var det som om,
at jeg på en eller anden måde følte mig mere afbalanceret, og jeg havde bare mere, meget mere energi, end jeg havde, da jeg gik derind. Så for mig så har rummet været virkelig hjælpsomt til at holde min opmærksomhed på Gud. Jeg lagde ligesom min telefon i tasken og gav bare tiden til Gud. Og jeg synes, det er helt vildt, hvad sådan en times opmærksomhed på Gud uden afbrydelser gør i mig. Og jeg talte med Kenneth i går også, og han sagde, at han arbejder i øjeblikket på at blive klar som freelancer med at lave hjemmeside og et stort projekt. Og så har han for nogle uger siden haft dage, hvor han nogle gange vågnede op og tænkt, åh, det kan jeg da ikke. Og så den der følelse kan ligesom sådan dræne en fuldstændig, sådan, så, man, åh, så bliver det virkelig svært at komme i gang, og man får ikke rigtig lavet noget af det, man havde tænkt. Men så efter at have haft den her bønneuge, så hver gang han har startet, jeg tror Kenneth havde de her 6-8, ret mange af morgenerne, så har det bare set anderledes ud, så har han bare haft energi, og så har det bare kørt. Og jeg ved, at Kenneth han fortsat med at tage de her morgenbønnetimer i den her uge også. Så udover at vi har hørt historier om, at folk har oplevet Guds indgriben, som vi for eksempel så i Vollsmose på forskellige måder gennem vores bøn, så er det måske også blevet tydeligt for mange af os, hvordan vores indre kan se ud, når vi giver Gud dedikeret opmærksomhed i længere tid ad gangen i vores hverdag. Og vores opmærksomhed er måske ikke så lille en ting, som vi nogle gange kan gøre det til, der er kamp om vores opmærksomhed. Og spørgsmålet er, om vi egentlig har noget, der er mere værdifuldt end vores opmærksomhed. Normalt når vi går på studie, eller på arbejde, eller for eksempel kommer ind her i kirken, eller vi mødes i sociale sammenhænge, så har vi jo nogle helt automatiske rammer, der dirigerer vores opmærksomhed hen på noget bestemt, som vi i forvejen ligesom har valgt, at vi gerne vil. Der er ligesom nogle rammer. Men her under lockdown har mange af os jo oplevet et større pres på selv hele tiden at skulle være dem, der dirigerer vores opmærksomhed. En opmærksomhed, som masser af mennesker og virksomheder osv. jo rigtig gerne vil forsøge at fange. I øjeblikket så læser jeg igennem Jeremias' bog i det gamle testamente, og det er en af de profetiske bøger. Det vil sige, at det er en række tekster, nedskrevet af en mand, som Gud kaldte til at pege hans folk hen på ham, deres opmærksomhed hen på ham i en tid, hvor alt var kaos, og de brugte deres opmærksomhed på alt muligt andet, som ikke var godt for dem. Og før vi læser teksten for i dag fra Jeremias kapitel 2, så var der sådan en sætning i kapitel 5, som virkelig rørte mig, og som jeg synes virkelig sætter rammen for den her dynamik rigtig godt op. Fordi to gange så udbryder profeten i frustration over at folket de tilbærer andre guder, ved de ikke, hvad deres Gud har krav på? Hvem eller hvad har egentlig krav på min opmærksomhed? Det er måske dagens spørgsmål. Men lad os læse fra Jeremias 2, hvor Gud udøser sit hjerte for sit folk gennem profeten. Herrens ord kom til mig, gå hen og råb til Jerusalem. Dette siger Herren, jeg husker din trofasthed, da du var ung. Din kærlighed, da du stod brud. Du fulgte mig i ørkenen, i et land, hvor ingen sov. Israel var hellig for Herren. Det var hans første grøde. Alle, som spiste af den, pådrog sig skyld. Ulykke ramte dem, siger Herren. Hør Herrens ord, Jakobs hus, alle Israels slægter. Dette siger Herren. Hvad ondt fandt jeres fædre hos mig, siden de gik bort fra mig og fulgte tomme guder, så de endte i tomhed? De spurgte ikke, hvor er Herren, der førte os op fra Egypten og ledte os gennem ørkenen, et land med ødemarker og afgrunden, et land, der er tørt og mørkt, et land, hvor ingen færdes og ingen mennesker bor. Jeg førte jer ind i frugthaven, så I kunne nyde dens overflod af frugt. Men da I kom ind i mit land, gjorde I det urent. I gjorde min arvelod afskyelig.
Og så springer vi til vers 13. To onde ting har mit folk gjort. De har forladt mig. En kilde. De har forladt mig. En kilde med levende vand. Og de har udhugget cisterner. Cisterner, der slår revner og ikke kan holde vand. Er Israel en træl? Er han født som træl? Hvorfor er han blevet til bytte? Og i vers 28. Men hvor er de guder, du har lavet dig? Lad dem rejse sig og frelse dig, når ulykken kommer. For du har lige så mange guder, som du har byer, Juda. Jeg ved ikke, om du har prøvet at læse i en af de profetiske bøger i det gamle testamente. Det er en lidt anden genre end de historiske bøger, hvor vi følger en handling, eller de poetiske bøger, hvor forskellige mennesker udtrykker deres følelser og tanker til Gud. I de profetiske bøger, der er det oftest Gud, som udtrykker sine følelser og længsler til sit folk. Og jeg elsker at læse dem. Det kan være det, fordi jeg er sådan en giga-føler-type, men jeg synes, at her der kan man virkelig, virkelig mærke Guds hjerte. Man kan mærke hans personlighed, man kan mærke, hvad han er drevet af, hvordan han føler for os mennesker. Som her i teksten, det er meget intime formuleringer, der bruges. Ikke? Jeg husker din trofasthed, da du var ung, din kærlighed, da du stod brud, du fulgte mig i ørkenen. Der er en ømhed og en følelsesmæssig involvering, nærmest som fra en jaloux elsker, der ikke kan give slip. Jeg ved ikke, om du tænker, at Gud han har sådan nogle følelser for dig. At han længes inderligt efter din opmærksomhed. Guds længsel kommer af, at han skabte os ud af kærlighed til at være hans elskede. Til at ligne ham, til at regere sammen med ham, til at være et med ham. Er det sådan, du forstår dig selv? Og Gud han fortsætter med at beskrive, hvor hellige hans udvalgte folk er, at de er noget særligt, at de har en særlig værdighed. Men nu har de lavet en masse andre guder få deres opmærksomhed. Hvorfor er det, israelitterne gør det? Hvad er det lige, der sker? Jeg gætter på, at det er den samme årsag, som hvorfor Adam og Eva lod sig narre til at gå deres egen vej, og hvorfor du og jeg igen og igen fristes til at finde vores tryghed og identitet andre steder, steder, hvor at vi måske føler, at vi selv har noget kontrol. Vi vil gerne vise, at vi kan klare os selv, ikke? At vi selv kan finde det, som vi har behov for. Og der er mange ting, som ligner, at de kan give os det, som vi har behov for. Men når vi gør oprør mod Gud som vores designer, så mangler den del, der fortæller os, hvem vi er, og hvad vi er her for, og hvor vi skal hen. Så vi får brug for os selv at finde den kontrol. Det er et stort ansvar at være ansvarlig for, hvem jeg er, hvad jeg er her for, hvor jeg skal hen. Så jeg har brug for alle input, og dem har der jo aldrig været mangel på, skulle jeg hilse at sige. Der har altid været penge og magt i at sige til mennesker, hey, hvis du gør det her, så får du en følelse af, at dit liv det lykkes. At det bare kører. For 2500 år siden, hvor teksten her er skrevet, der var det eksotiske afguder, der hvis du gjorde noget bestemt, så kunne du forvente en god høst, et godt helbred, mange børn. Og det er jo det, dybest set det, som at man kan kende religion på. Ikke? At det handler om vores menneskelige kontrol. Hvis jeg gør det, så får jeg det. Hvis jeg opfører mig pænt, så velsigner Gud mig. Ideen om, at jeg ligesom kan styre, om jeg er god nok eller ikke god nok. I dag så fristes vi jo nok af andre ting, som giver en illusion af kontrol over vores liv. Måske den største er ængstelse. At bruge en masse opmærksomhed på at prøve at gennemtænke alt, der kan gå galt, og være bekymret omkring, hvordan noget skal gå, om der er ressourcer nok, om vi kan klare det. Vi tror jo tilsyneladende, at hvis vi bruger vores opmærksomhed på den måde, så
har vi på en eller anden måde i det mindste forsøgt at finde noget kontrol i vores liv. Noget andet, mange af os fristes til at bruge vores opmærksomhed, kunne være selvmedlidenhed. Så er der i det mindste nogen, der tænker på os. Et gammelt ordsprog hedder, så en tanke, høst en handling. Så en handling, høst en vane. Så en vane, høst din skæbne. Jeg tror, at når Gud han bliver så ked af det, når vi kigger væk fra ham til noget andet, for at få opfyldt vores behov for identitet og tryghed og mening, så er det jo fordi han ved, hvor det leder os hen. Som han siger i vers 5, de fulgte de tomme guder, og de endte i tomhed. Det gør ondt på ham, som på en forælder, der ønsker et liv fyldt af mening og glæde for sine børn. Og i vers 13, så frustreres Gud over, hvorfor folket har forladt ham, som er en kilde med levende vand, og nu ønsker at være tralle for andre. Fordi vi var født fri, men vi gør os selv til slaver af andres forventninger, af andres meninger om os, andres opmærksomhed, andres anerkendelse, for at føle tryghed og forbundethed. Det, som han allerede har givet os gratis. Og for hvad? Som Gud spørger i vers 28, hvor er de guder, når ulykken rammer? Gud han bliver såret over, at de vender sig mod ting, der ikke kan give dem den tryghed, de er skabt til at leve i. Fordi han ønskede at være deres far. Han ønskede at være deres kilde, deres forsørger. Det var aldrig meningen, at vi skulle kunne klare os uden Gud. Han har designet os til at være frie og til at nyde ham og alle hans gaver. Hvis du stopper op og tænker på, hvad du den sidste uges tid har givet din opmærksomhed til, er det så ting, som kan give dig det, som du har behov for, dybest set? Det må jeg i hvert fald indrømme, at det ofte ikke er tilfældet for mig. Men det ubeskriveligt vidunderlige, synes jeg, er, at Gud han ikke regerer som os, når han bliver såret. Han regerer ikke med hævn og straf, selvom han er vores skaber og har retten til at gøre med os, hvad han vil, og har krav på vores opmærksomhed, og der en dag vil blive en optælling, eller hvad man skal sige. Nej, han forsøger at vinde os tilbage, ultimativt ved selv at blive menneske og tjene os og dø for os. I teksten her, så forsøger Gud at råbe sit folk op, og det er også os, og fortælle, at vi har det med at give vores opmærksomhed til ting, som er under vores værdighed. Han længes efter, at vi kan udfolde os kreativt og leve frit og bekymringsløst, fordi han er vores levende kilde. Fordi vi er skabt kun lidt ringere end Gud, som David skriver i Salme 8, og som forfatteren til Hebræerbrevet også gentager. Med herlighed og ære har du kronet det, det mennesket, han taler om. Du har gjort det til hersker over dine hænders værk. Alt har du lagt under dets fødder. Som den fantastiske børnelovsang, vi nogle gange synger, er vi kongebørn. Gud anser din og min opmærksomhed for at være uendeligt værdifuld. Han var villig til at afgive sin guddomsfylde, som der står i Filipperbrevet, og dø for din og min opmærksomhed. Fordi han ved, at vores opmærksomhed former vores liv. Og han vil, at vi skal få lov at ligne ham, og være et med ham, som er kilden til al godhed. Jeg er ret god til om morgenen at komme til at læse alle mulige artikler om problematikker i samfundet.
og så være helt drænet, før dagen overhovedet rigtig er startet. Eller også nogle gange kommer jeg til at gå på Messenger, før jeg egentlig er vågnet, og så bliver overvældet af alle mulige behov. Men jeg ved jo bare, som Kenneth også har opdaget, at når jeg starter dagen, i stedet for med at starte med at spørge, hvem har egentlig krav på min opmærksomhed? Hvor skal jeg egentlig starte? Og jeg starter med at give min opmærksomhed til Gud, så er det jo som om, at alle de efterfølgende ting i løbet af dagen, de får sin rette plads i den rette balance. Så kan jeg læse nyheder og samtidig give dem til Gud. Så kan jeg læse beskeder om svære situationer, uden ligesom at tage følelserne på mig. Det er det, Jesus også vidste, tror jeg, da han i forbindelse med hans advarsel, faktisk ret vedvarende advarsler mod bekymringer, han sagde, men søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet gives jer i tilgift. Det handler om rækkefølgen, om hvilken plads vi giver ting i vores opmærksomhed. Når jeg søger Guds rige først, så er jeg mindre drevet af menneskefrygt eller trangen til at bevise, hvem jeg er. Så er jeg mere nærværende i mine relationer, fordi jeg har fået mættet mit behov for kærlighed hos Gud. Så er jeg mindre forvirret over, hvordan jeg skal prioritere min tid, fordi jeg hviler mere i, hvem jeg er og hvor jeg er på vej hen. Hvis vi er meget bekymrede for, hvad andre mennesker tænker om os, så bliver vi formet af det omskiftelige og stressende, de omskiftelige og stressende forventninger fra andre. Så bliver vi til usikre og ængstlige versioner af os selv. Hvis vi er meget fokuseret på at skulle lykkes med et godt job og et godt sted at bo, så kommer de ting til at forme os, og igen en ængstelighed, for hvornår er man komfortabel nok? Hvornår har man nået nok jobmæssigt? Hvornår har man fuldført sit potentiale? Hvis man synes, det vigtigste er at skabe en god familie og finde en god kæreste, så vil man blive skubbet rundt af deres skiftende behov. Men hvis jeg først søger Guds rige, så vil alle de her ting komme naturligt og have sin rette plads. Alle sammen gode gaver, men ikke guder. Okay, så er det så bare mig, som er en kegle, når jeg overvældes af negative tanker og ikke formår at have min opmærksomhed på Gud. Nej, det er det bestemt ikke. Det er den onde, der bruger alle sine beskidte tricks til at fange min opmærksomhed og lede mig væk fra hvilen hos Gud. Det gjorde han med Adam og Eva, det har han gjort gennem hele menneskehedens historie, og det forsøgte han med Jesus i ørkenen. Altid med tilsyneladende uskyldige spørgsmål, ikke? Men Jesus, hvis Gud har sagt, at han elsker dig, så kan det da ikke passe, du skal være sulten. Du har jo magten, du kan da bare tage en genvej og lave de der sten til mad, ikke? Det kan der ikke ske noget ved. Du skal da ikke være sulten, det er da synd for dig. Jeg har opdaget i mig selv, at hver gang at jeg har den her følelse af, at noget er synd for mig, så skal jeg lige være opmærksom på, hvad det er, der er på spil. Og det er ikke fordi, at der ikke kan være noget, der er synd for mig, men hvis det lige pludselig får sådan en rolle af at være en del af min identitet, at jeg er den, der er svigtet, den, der ikke helt kan finde ud af livet, så er det den ondes løgne, som forsøger at tviste nogle reelle nok følelser, men til at være noget, som definerer mig. Og det føles jo meget rigtigt i situationen, men det er bare det, at hver gang, at jeg starter med mig, hej Gud, det er synd for mig, så kan jeg bare se, at så er det som om, at jeg har rigtig svært ved at tage imod hans fred og glæde. Jeg ved ikke, om det er fordi, at den er så fantastisk,
at den på en eller anden måde ikke ligesom passer ind i det selvbillede, jeg har sat mig selv ned i. Men når jeg starter med Gud og takker ham for alt, hvad han er, for hans dedikerede kærlighed til mig, uanset om jeg kan føle den eller ej, men og for hans nåde mod mig, som er ny hver dag, for alle hans fantastiske gaver i naturen og overalt, for at han er min tryghed, han er min hvile, han er min glæde, han er min styrke, han er min visdom osv. Når jeg starter med at se på ham, så er det som om, at det løsner min sjæl fra den her sammenkrympede, sorte offerfølelse eller humør, jeg kan nogle gange være i. Så når du vågner i morgen tidlig, hvem skal så, eller hvad skal så have krav på din opmærksomhed? Skal det være folks forventninger, hvad du nu burde og skulle, burde gøre i dag? Hvad du måske gerne vil, håber, at du kan opnå i dag? Eller skal vi starte med Gud og sige, Gud, jeg tilhører dig. Min opmærksomhed tilhører dig. Det er dig, der har krav på den. Jeg er din, først og fremmest. Jeg ved bare, at de dage, hvor jeg får startet mine tanker på den måde, der ændrer det hele mit perspektiv og min ro for den dag. Amen. Tak Gud, at du elsker os. Og at du anser os for så værdifulde, langt mere værdifulde, end vi overhovedet kan forstå. Tak, at du anser os for dyrebare, og vi beder dig om, at du må tilgive os, når vi giver, og når vi har givet vores dyrebare opmærksomhed til ting, der er mindre end dig, ting, der ikke kan give os det, som du længes efter at give os, som vi har brug for. Kom, Helligånd, og løft vores blik til at se dig, til at ture stole på dig, til at ture stole på, at du er den, du siger, du er, og du er den, du siger, du er for os, for mig, i dag. Kom, Helligånd. Hvis du nu ser med og ikke før bevidst har taget den her beslutning om, at Jesus skal være den, der får din primære opmærksomhed. At han skal være den, du lader fortælle dig, hvem du er, hvor du skal hen. At han skal være den, der leder dit liv. Så vil jeg bare invitere dig til at tage den beslutning nu. Du kan gøre det, hvis, jeg ved ikke, om du sidder alene eller med en ven, men hvis du sidder alene, måske, hvis du har lyst, kan du åbne hænderne ud, som for ligesom at symbolisere for dig selv, at du tager imod, og så kan du bede sammen med mig. Tak Gud, at du vil have mig, at du løber mig i møde, fordi du længes så meget efter at være sammen med mig. Tak Jesus, at du ønsker at være min kilde, at du ønsker at være den, der leder mig og giver mig fred og giver mig alt, hvad jeg har behov for. Tak, at jeg har fået lov at få lov at blive en del af din store historie, at du kan bruge mig lige som jeg er, at du har skabt mig helt vidunderligt og med fantastiske gaver og evner, og Jesus, jeg giver mig selv til dig nu og siger, her er jeg, jeg vil gerne tilhøre dig. Tak, at du tilgiver mig min synd, at jeg har kigget alle mulige andre steder hen, at jeg har gjort ting, jeg ikke skulle have gjort, for at få det, jeg troede, jeg havde behov for. Jeg beder om, at du må komme ind nu og rense mig og give mig din fred. Tak, Jesus. Mens jeg forberedte, så havde jeg bare en fornemmelse af, at der måske er nogen af os, der er et sted, hvor vi tænker, jamen det lyder meget godt, jeg har brug for at få et fornyet billede af, hvem er Gud egentlig, hvor er han? Jeg kan ikke ligesom fornemme ham, jeg kan ikke se, hvem er han? Er han her for mig, eller han er diffus? Ved ikke, om det giver mening, men så vil jeg bare gerne lige bede ind i det, og gøre det samme.
luk eventuelt dine øjne og ligesom bare være med i bønnen her. Tak Jesus, at du elsker at åbenbare dig for os, at du har os, du har åbenbaret alt hvad du er i Jesus. Og Helligånd, vi beder om, at du må komme og møde hver eneste, der sidder derhjemme i stuerne og hvor som helst. Kom og vis, hvem du er. Kom med et personligt møde og åbenbar dig selv, Jesus. Kom og vis nye sider af din kærlighed, af din personlighed. Kom og bliv virkelig for os med din Helligånd. Tak, at du har givet os din Helligånd, at vi ikke er ladt alene, men du er helt nær ved hver eneste, der ser med lige nu. Amen. Righteous, glorious, mighty, beautiful, loving, wonderful Lord, Savior, Redeemer, Restorer, Healer, merciful, faithful, amazing. Righteous.
loving, wonderful Lord, Savior, Redeemer, Restorer, Healer, merciful, faithful, amazing friend, you are, you are, you are, Jesus, you are, you are, you are, you are. Yes, det var gudstjenesten for i dag. Jeg vil bare lige slå endnu et slag for fælles gåturen. Det er altså nu her klokken 1, og det var Carmen og Kenny, som der står for det. Virkelig brug den her mulighed. Hvem har ikke brug for lidt mere fællesskab? Virkelig brug den her mulighed. Det er en rigtig, rigtig godt initiativ. Så vil jeg bare sige, at det var en fornøjelse at være sammen med jer om at lære Jesus at kende. Så vil jeg bare ønske jer alle sammen en fantastisk dag, og tak fordi, at I så med.